Husk at like alle mine film ude på YouTube. Jeg vil blive meget glad, hvis I liker alle mine film ude på min YouTube. Og det er bare så, I ved det, så nu ved I det. Og nu får I lov at se alle fiskene igen. Og de har fået mad. Og det har neonsfiskene også. De har blevet fodret. Og I kan se min sorte Black Molly. Hun Molly. Hun skal også have unger. Men de har bare ikke født endnu. Og det er begge Molly'erne. Hunderne, der ikke har født endnu. Jeg får min sneglefisk Marianne med. Og min sumale Palle. Som sidder på glasset. Lige sådan der. Lige kan få min sneglefisk med hjemme med. Men lige få en lille smule mere med. Fordi så får I alle mine fisk med. Og min jernsfisk med også. Og så er den der. Og så kan vi lige gøre sådan der. Så er man i 2 minutter. Nu finder man. Bare så I ser dem alle sammen. Men Mie, unge, er rigtig god til at gemme sig. Bare så I ved det. Så I skal være meget heldige, at I får øje på hende.